Ja, selvom man har noget af verdens bedste kogegrej, så skal man indimellem lave sådan helt enkle retter, som for eksempel brun bløde løg. Og her er det en stor hjælp, at kogegrej det kan holde en fast lav temperatur, så de ikke brænder på, og jeg gør det på den her måde. Start med at skære enderne af løget. Så skal det over på midten. Fjern det yderste lag, hvis det er grimt. Nogle gange er det, nogle gange er det ikke. Skær det i skiver, eller halvcirkler, må man vel nærmere kalde det. Og endestykket, det skærer du bare sådan lidt mindre stykker, så har du cirka sådan en kvart centimeter størrelse. Smør det på panden. 140 grader. Når det smeltes op på 150, 140 i starten, for at det ikke sprutter. Løgene på, hold låg på. Så går det lidt hurtigere. 150 grader skal det så stå og simre. Imellem 20 og 30 minutter. Jeg plejer at have den ret præcis på 25 minutter. Men siden den er også afhængig af, hvor mange løg du har i, så har du et løg mere, så kan det godt være, at den lige skal op på 30 minutter. Det her det er cirka 20 minutter, og det her det er 25 minutter. Så er det, som jeg godt kan lide den. Det bruner sovsen, det er dejligt. Det skal du prøve.